Og hun vil fortælle lidt om energi, fattigdom og om, hvordan atomkraft kan spille en vigtig rolle i at løse energifattigdom og samtidig passe på vores klima. Så værsgo. Ja, nu var det lige før Tyson holdt talen for mig, men det går ikke. Ja, den 1. september 2018, der var jeg ikke i København, der var jeg i Amsterdam. Og der var jeg på opfordring af Michael Schellenberger, som nogle af jer måske kender fra Pandora's Promise eller fra Environmental Progress. Jeg prøver lige at undgå vinden her. Fordi han havde kaldt 50 forskellige personer fra hele EU og sådan set også andre lande sammen for at finde en løsning. Det var under sloganet Save Nuclear Europe. Han så en kedelig tendens i Europa til, at vi var ved at udfase atomkraft, specielt i Tyskland, men sådan set også i alle andre lande. Og det ville han gerne undgå, fordi han går ind for, at atomkraft er løsningen til klimakrisen. Så der sad vi, og der blev vi enige om at starte det, vi kalder Nuclear Pride Coalition, hvor vi vil være stolte af, at vi går ind for atomkraft og bryde det tabu, som Thomas, min kollega, han nævnte tidligere. Og de startede Stand Up for Nuclear, og nu er vi her 2 år senere i København, og der er mere end 30 forskellige lande, der deltager i det her i den her måned. Så lad os give en hånd til NPC og til Stand Up for Nuclear. IPCC udgav en rapport for nogle år tilbage, hvor det var meget, meget tydeligt, at der er en klimakrise. Og det var meget, meget tydeligt, at hvis ikke vi får atomkraft på programmet, så når vi ikke de mål. Det er ligegyldigt, hvor mange vindmøller vi har. Det er ligegyldigt, hvor mange solceller. Og så står der nogle danskere og siger til mig, jamen, vi har jo plastret hele landet fuldt af vindmøller. Vi er et grønt land. Og det er vi ikke. Og det er vi ikke, hvis vi kigger på de informationer, der er om vores CO2-udledning. Problemet er ikke løst. Og så står vi over for 2 valg. Det ene valg, det er energifattigdom. Det er, at vi skruer ned for vores forbrug. Og det andet valg, det er at tage klimahandling. Og der er mange, især til venstre for fløjen, der desværre er den opfattelse, at vi skal skrue ned for vores forbrug. Og det kan vi måske godt gøre i Danmark, hvor vi har velfærd og har det godt. Men det er sådan, at stabil energi, det har næsten en lige nær sammenhæng med velfærd. Vi kan ikke bare skrue ned for forbruget over hele kloden. Der er folk, der lever i reel energifattigdom. Folk, der rent faktisk lider nød. Så vi skal have atomkraft, og vi må gå forrest. For det handler ikke kun om os. Og det ved EU-kommissionen også, da de i 2016 sagde, at vi skulle have clean energy for all Europeans i lovforslag. Atomkraft er en del af den løsning. Og det betyder, at vores kamp for atomkraft er politisk. Vores kamp for atomkraft er ikke en eller anden underlig interesse eller en lobbyisme. Det er humanisme, det er medmenneskelighed, det er empati og det er næstekærlighed baseret på objektiv sandhed. Det er det, vi kalder for atomhumanisme. Og vi er ikke alene, og vi er ikke underlige, selvom vi er til venstre for midten på den politiske fløj. Der er masser af andre, der støtter os. Der er masser af andre politikere, der er med os. Der er Alexandria Ocasio-Cortez. Der er Obama. Og der er også Arnold Schwarzenegger, og de går alle sammen ind for atomkraft. Og det skal vi også. Og det er derfor, jeg i dag stolt kan sige, at jeg er medlem af en ny aktionsgruppe, der hedder Atomida, som I måske har set lidt her. Og vi er ikke en forening. I behøver ikke at støtte os med alt muligt. Vi laver sådan nogle her events. Vi laver meetups. Hvis I vil have mere information, så kan I skrive jer op på vores iPad derovre. Der er gratis slik, og der er balloner og klistermærker, og der er gratis kaffe og kakao. Skriv jer endelig op, eller meld jer ind i foreningen Atomkraft Ja Tak, eller i Ræve, og støt kampen for atomkraft, støt humanismen, støt, at vi hjælper andre mennesker ud af energifattigdom.
Tak skal I have.